Hvad for et slips skal jeg have på i dag? Hvad med det her med alle flagene? Eller måske det her med nogle bitte små danske flag? Eller hvad med det svenske flag? Det er jo også flot. Eller, ej, se nu her. Her er et slips med de danske farver. Det tror jeg, skal være. Ja. Hej, og velkommen til Sigurds Bjørnetime 25 års jubilæumsudgave. Ja, et slips her med de danske farver. Og som du kan se, så har Bjørn også det danske flag. Så i dag kunne Bjørnetime jo handle om Danmark. Men allerførst, når man skal starte en bjørnetime, så skal man åbne for teateret. Så det gør jeg nu. Sådan. Og så åbner jeg lige for lårene, for det kan jo være senere, når bjørnetimen er kommet rigtig godt i gang, at der kommer nogle dyr ind i teateret. Så flytter jeg lige flaget her også, Bjørn. Så kan du nemlig sidde rigtig fint herovre. Sådan. Og så skal jeg lige have trukket gardinet fra også. Sådan. Her er vi igen. Sæt dig ned, min ven. For nu er det Sigurds bjørnetime. Nu bliver lampen tændt. Ja. Og Bjørn han venter spændt. For nu er det Sigurds bjørnetime. Rejse grammofonen venter på, jeg trykker starten. Og lige her bag mig er det danske kort parat, så alle ting kan ske. Prøv nu selv at se, for nu er det Sigurds bjørnetime. Det er det i hvert fald. Og hvad med dig, Bjørn? Er du glad i dag? Nå, det var godt. Du må forresten endelig huske at vinke til Bjørn. Bjørn, det gjorde din far og mor sikkert også, da de var små. Sådan. Ja, og så har jeg jo altså taget et rigtig flot Danmarkskort med herinde i bjørnetimen. Prøv lige at se. Her kan man se hele Danmark, både Sjælland og Fyn og Jylland og alle de mange øer. Men Danmarks historie, den er jo faktisk utrolig lang, fordi hvis man går mere end 66 millioner år tilbage, ja, så var der faktisk nogle fortidsdyr her. Der var dinosaurer som den der, og de levede her indtil for 66 millioner år siden. Dengang var der selvfølgelig slet ikke mennesker, men for ca. 128.000 år siden, ja, der var der altså istider. Der var faktisk omkring 17 istider, og indimellem så blev det lunere, og så kunne der vokse planter, og så kunne der også komme dyr, og så kunne der komme nogle af de allerførste mennesker. De første mennesker i Danmark, de hed neandertalere. Og de gik rundt, og så kiggede de efter mammutter, og så sang de. Neandertalere på jagt. Neandertalere på mammutjagt. Neandertalere på jagt. Neandertalere på mammutjagt. Da al isen den var smeltet, så var der nærmest kun sten tilbage. Jeg ved ikke, om du kan regne ud, hvad den hed den alder, hvor der var fuld af sten. Men det kan jeg fortælle dig, den hed stenalderen. Og det kan være, du tænker, wow, det må have været steneren at bo der i stenalderen. Men det var det faktisk ikke, for man kunne bruge sten til alt muligt. For eksempel kunne man lave musik. Sten, sten, sten. Danmark er fuld af sten. Ja, sten, sten, sten. Lige fra Fur til Ven. Er det steneren at være en steneren mand? Vi har hverken mobil eller skovl eller spand. Sten, sten, sten. Danmark er fuld af sten. Ja, simpelthen. Og efter stenalderen, ja, der kom bronzealderen, og så kom jernalderen, og så kom vikingetiden. Og i vikingetiden, der begyndte man at skrive med runer. Jeg har prøvet at vise, hvordan runer de ser ud. Her har jeg faktisk skrevet, her er vi igen. Sæt dig ned, min ven. Det har jeg skrevet med runer. Og der kan du se en rigtig viking. Selvom det der med, at de havde horn på hjelme, det passer faktisk ikke helt. Det var kun nogle af præsterne, der havde det. Men der skete mange utrolige ting i vikingetiden. Og efter den, der kom middelalderen. Og i middelalderen, der var der nogen, som sloges mod hinanden. Der var nogen, der gerne ville være konge. Der var for eksempel en, der hed Svend, og en, der hed Knud, og en, der hed Valdemar. Og så var der masser af riddere.
Sikke mange utrolige ting, der er sket igennem Danmarks historie. Jeg har faktisk lavet en sang om det engang. Den hedder Danmark gennem 1000. Danmark gennem 1000 år. Se, når man kigger rundt på Danmark, så er der mange forskellige skønne steder. Aller længst nordpå her, der er Skagen. Og her er der faktisk to have, som mødes. Hvis man står helt ude på Skagengren, så kan man se, hvordan bølgerne de slår ind over hinanden. Og så kan man tage videre ned for eksempel til Frederikshavn eller herned til Aalborg, hvor der er masser af fantastisk musik og kunst og alt muligt andet fedt, man kan opleve. Og her har vi så Randers og Aarhus. Og i Aarhus, der kan man gå i den gamle by, og der kan man opleve en hel masse omkring Danmarks historie. Her længere sydpå, der har vi det, man kalder trekantsområdet med Kolding og Vejle og Fredericia. Og det er faktisk sådan broen her over til Fyn, kan man sige. Og der er også masser af historiske ting at opleve, for eksempel i Fredericia med deres volde og alt muligt andet. Se, herovre, der har vi så Vestjylland, og der har man sådan gennem tiderne fanget mange, mange
fisk og sunget mange sjove sange også. Og hernede, der har vi Sønderjylland, som har en fantastisk tradition for noget, der hedder sønderjysk kaffebord. Og der skal man altså have 21 forskellige slags kager, hvis det skal sådan være helt rigtigt efter traditionen. Og herop, ja, der har vi så også nogle rigtig dejlige byer, både Holstebro og Herning og Silkeborg og Viborg, hvor jeg er vokset op. Og på Fyn, ja, der er Odense. Det var for eksempel der, hvor H.C. Andersen, ham med eventyrene, han voksede op. Og Carl Nielsen, en der skrev masser af dejlig musik. Og herover er selvfølgelig Sjælland med København. Det er her, hvor kongehuset er, og hvor man også kan opleve alt muligt, gå i Tivoli og på Bakken og opleve alt muligt andet spændende. Og så er der selvfølgelig alle øerne. Dem er der virkelig mange af. Der er over 500 øer i Danmark. For eksempel Læsø og Samsø og Langeland og helt herover Bornholm. Ja, faktisk så har jeg lyst til at synge en sang om vores dejlige Danmark. Hvad siger du til det, Bjørn? Er det ikke en meget god idé? Godt. Jamen, her kommer sangen om dejlige Danmark. Dejlige Danmark, fra Gedser til Skagen. Smuk som et postkort og flat som et lagen. Danskerne elsker lakridser og hygge. Christian den 4. var god til at bygge. Jylland har hede og strande og havne. Jyder er flinke og elsker at favne. Vindmølleparker giver strøm til dit køkken. Flæsk med persillesovs, det er lykken. Tager man mod øst, er det Fyn man besøger, hvor H.C. Andersen skrev sine bøger. Man kan gå ture i Odenses parker eller få fred på de sydfynske marker. Længere østpå, der finder vi Sjælland. Der tales sjællandsk, det siger der sig selv, mand. I København står Amalienborg slottet. Vagten har pelshue, så han ikke bliver snottet. Rundt om er mere end 500 øer. Nogle har byer, og andre kun køer. Før sejlede vikinger ud for at hærge. Nu får vi bare pomfrits på en færge. Gravhøje runer og elgamle slotte. Tanker om fællesskab, fine og flotte. Jyde og øbo og sej københavner. Danmark er skøn, men det er verden, vi favner. Kom så! Dejlige Danmark, fra Gedser til Skagen. Smuk som et postkort og flat som et lagen. Danskerne elsker lakridser og hygge. Christian den 4. var god til at bygge. Ej, sikke mange forskellige gæster, vi havde her rundt fra mange steder i Danmark. Oha, nu tror jeg så, om det er blevet tid til TV-avisen. TV-avisen, god aften. Det meddeles netop i disse minutter, at Danmark har fået en ny grøn regering. Vi må gøre mere for den grønne omstilling, udtaler den nye regering. Den forhenværende regering har allerede svaret, pil ikke ved vores lovforslag. Den nye regering ønsker ikke at stille op til interview, men har i en pressemeddelelse udtalt følgende. Flip, flap, flipper, bibber, blap, flipper, bibber, blap og blop. Flip, flap, flipper, bibber, blap, flipper, bibber, blop og bløb. Stille, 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 pille, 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 stille, stille, stille. Og flip og flap og blop. Det var TV-avisen. God aften. Åh nej, bjørnen Bjørn falder altid i søvn, når der er TV-avis. Nå, men nu har vi godt nok også haft besøg af mange forskellige dyr rundt fra mange steder her i Danmark. Så nu lukker jeg teateret, og så kan det jo være, at nogle af dyrene kommer igen næste gang. Kan jeg vide, hvad det skal handle om næste gang?
kunne det måske handle om skohorn, eller om ostehapser, eller kunne det handle om juletræer, måske, eller om skorstensfejning. Ej, jeg ved det ikke rigtigt, men det finder vi nok ud af. Ja, det var så det, som man kunne se her i Sigurds bjørnetime. Farvel og have det godt.